I kan komme til min YouTube-kanal. Mit navn er Daniel Gørs Togkanal. Her har vi Nordjysk Jernbaners tog, lint nummer 5. Det var Nordjysk Jernbaners tog, lint nummer 5. Og mit navn var Dag Higgers Togkanal, her på Frederikshavns togstation år 2019. Og tusind tak fordi I så med i dag, mine damer og herrer. Og husk at smide videoet et dobbelt like og tryk på subscribe-knappen. Og husk at sætte klokken til, så du altid får en besked, da jeg udgiver en ny video. Og så må du holde øje, hvor jeg er henne næste gang.